Godt. Vi vil nu prøve at lave et gangestykke. Gangestykket hedder 23 gange 146, og det er jo et gangestykke, som de fleste ikke lige kan i hovedet. Så derfor er det godt at have en algoritme, have en metode, man bruger, sådan at man kan overskue regnestykket, hvis man ikke lige har en omregner. Allerførst så skal vi lige huske at repetere, at det tal, der står bagerst her, det er det tal, vi kalder enerne. Det tal her, det plejer vi at kalde for tierne, og det her kalder vi for hundrederne. Og det andet tal gør det samme så gældende, det er enerne og tierne. Det første vi gør, det er, at vi tager og ganger med enerne herovre fra. Vi tager altså 3 og ganger med 6. 3 gange 6, det giver 18, så vi skriver 8, og så sætter vi 1 i mente. Bagefter så tager vi 3-tallet her igen og ganger det den her gang ind i 4-tallet. Det giver 12, så skal vi huske, at vi har 1 i mente, og så skal vi skrive 13. 13 kan man heller ikke skrive, så vi skriver 3 og sætter igen 1 i mente. Så skal vi have ganget 3-tallet med 1-tallet, og det giver 3, og vi husker, at der var 1 i mente, og så har vi altså 4. Nu skal vi så til at gange med 10'erne. Der står et total, men det repræsenterer tallet 20. Så det vil altså sige, at der mangler et 0. Det 0, det kan vi sætte på hernede. Det er den simple forklaring, men i hvert fald så er det rigtige at gøre. Stille et 0 her, og så går man i gang med at gange med totallet her. Vi siger 2 gange 6. Det giver 12, så vi skriver et total, og så sætter vi igen 1 i mente. Så kan man sætte en streg over, eller man kan slette de gamle menter her fra første runde. Så tager vi totallet og ganger ind i 4-tallet. Det giver 8, og vi husker, at der var 1 i mente, så det giver 9. Og så skal vi til sidst have sagt 2 gange 1, og det giver 2. Det skriver vi her. Så kan I se, at jeg på forhånd har lavet sådan 2 streger her for neden og 1 streg for oven, og det betyder, at det er her, vi skal have vores facit skrevet ned. Og det gør vi simpelthen bare ved at plus tallene sammen. 8 plus 0, det giver 8. 3 plus 2, det giver 5. 4 plus 9, det giver 13. Vi skriver et 3-tal og putter 1 i mente. 1 i mente. Så står der 1 plus 2, og det giver 3. Det vil sige, at resultatet på vores gangestykke her, det giver 3358. Og på ingen tidspunkt undervejs har vi ganget med med tal, der er større end de små tabeller, som vi i hvert fald kan.